Hej, jeg hedder Maren. Og det er en af mine yndlingsmotorcykler. Og her har vi lidt forskellige trofæer. Det er en pivdyr, som jeg har haft med til primostraf. Og så er der lidt på de forskellige rallyer, som jeg har været med til. Hvor længe har du kørt motorcykel? Jeg har kørt motorcykel mest de sidste 4 år. For 4 år siden har jeg genoptaget et gammelt hobby. Okay, hvorfor er det fedt at køre motorcykel? Jamen, jeg synes, det er fedt at være sammen med andre og køre en tur. Og ja, være ude i naturen og give lidt gas.